Det føles helt tomt. Min computer er der ikke. Men jeg skal til NL Party. Og lige nu, der vil jeg nyde, at jeg rent faktisk kan ligge ordentligt for et par døgn. Fordi jeg kommer i hvert fald ikke til at sove godt til NL Party. Velkommen til min videoblog NL Party 2014. Så er vi herovre, far. Ja, det er min. Og 240 kroner fattigere. Sådan er det. Yes. Tænk, du skal betale for at komme til Djævleøen, hva'? Det trækker ikke op i vores samlede anmeldelse af Djævleøen. Nej, det gør det ikke. Det er jo Lukas Nielsen. Yes. Tid og stille. Med Canon EOS 600D. Inception. Jeg har et lille problem. Hvad er nu dit problem? Hvad er det, ud? Nej, faktisk ikke. At jeg selvfølgelig ikke kan hæve nogen penge her. Jeg kan hverken hæve penge, eller fucking betale med kort, det er bare lort. Nu kommer Lasse. Hej, Tobias. Hej. Vi er højde forskellen. Ja. Altså, hey. Café-guide. Nej. I dag, der skal vi anvende den smerten. Må jeg få en lille post på dig? Ikke mere. Hej. Det er mere end en, ikke? Hej. Undskyld mig. Hvad er det for en gigantisk furry dildo, de har? Det tager jeg fucking på. Det er jo godt finde det, ikke? Det er skuffer. Nej, det er heller ikke til et lag for at købe ting. Ej, men seriøst, de havde to SteelSeries headset og en mus eller hvad? To mus, tror jeg. Så er der en kabel. Yes! Ikke for noget, der vil jeg altså sige, komplet stand til NPF, den var lige lidt federe. Og sige, at det er meget større, ikke? Ej, overhovedet ikke. Overhovedet ikke forskel. Okay, jeg troede lige, at du skulle til at... Er du vanvittig, at du fik en chok? Ej, men jeg var bare bange for, at du bare ville lave det her. Du bare lige... Kush. Jeg kunne godt finde på det. Bare smadre ind i kameraet. Hvis du gør det i offentligheden, så kan jeg godt finde på det. Det her, det er offentligheden. Men altså, det er normalt her. Normalt. Hvordan er det at være på, Lukas? Fuck, jeg fik et chok, mand! Du stod der lige. Hold stille, jeg sidder og spiller, så kommer bare spille rulle. Hej, så kigger jeg, så kommer jeg kæmpe lige. Fuck, kom med til. Shit. Det var humor. Glædelig Sankt Hans. Ja, sådan der. Ja, så kommer jeg lige ind, og så er alt net og gået. Det er noget værd at låse. Kræftet, men ikke i orden. Det er sådan noget ikke i orden. Vi klager. Oh, my God.